Hej hej, og velkommen til Film om Fyrværkeri af Simon Frost. Og i dag vil jeg bare lige snakke kort om, hvad det er, vi har lært i løbet af det her fyrværkeriforløb. Og du har stillet os nogle opgaver sidst, som jeg så vil svare på. Spørgsmål nummer 1 er, at du skal fortælle, hvad de enkelte dele i raketten hedder, og hvilken funktion de har. Så hvis jeg starter op fra, så hedder det stjerne, springsats, mellemsats, drivsats, sjæl, dyse, ståpind, lunde, fødselskappe og styrestok. Og nu vil jeg lige tale om deres funktion. Altså den her styrestok her, den stabiliserer raketten, så når den bliver afsendt, så flyver den ikke fra den ene til den anden side, at den flyver lige op. Og ståpinden lunden, den skal antændes med en varmekilde, og det er så den, der går op i krudtet, og så antænder det. Så dysen består af det her hårdt stammet krudt, og som så opstår den her kildeformede hulrum, hvor lunden så skal antænde, altså krudtet, der så skal sige og så det er så sjælen, der sørger for det, fordi den frigiver en gas, altså når det her sjæl her begynder at brænde, så frigiver den noget kuldioxid og noget vanddamp, der så får trykket til at stige derinde, så det stiger. Og så drivsatsen er altså det her krudt her, som er en blanding af svovl og calciumnitrat og trækul. Og det her trækul og svovl her, det er det, der brænder. Og så har vi ellers det her calciumnitrat, som så leverer ilten til, så forbrændingen kan fortsætte. For vi ved, at en forbrænding ikke kan fortsætte, eller i det hele taget til ske, hvis der ikke er ilt til stede. Så har vi ellers mellemsatsen, der forsinker den her forbrændingshastighed her, som så gør, at den ikke bare eksploderer lige med det samme. Og så der kan fx være sukker, som er det, der er mellemsatsen. Og så har vi ellers springsatsen. Springsatsen er en blanding af det her magnesiumpulver og noget calciumklorat, og som calciumkloraten fungerer som ilten i processen, og det her sukrose, som også er i, og det her magnesiumpulver fungerer som brændselskilden. Og ja, det er så det, og det er så også noget af det, der er i mellemsatsen, men det er bare også lidt i springsatsen, så det går lige lidt op. Ja, det er i hvert fald det, jeg fik læst det til. Så går jeg ellers videre til, at jeg som klar, hvad der ser på disse billeder her. Og det vil jeg da også gøre så godt som muligt. Hvad vi ser her, det er, at vi ser nogle forskellige metaller, som er blevet holdt ind under en bundsbrænder. Og så når de her metaller her, de opnår en bestemt temperatur, så vil der ske det, at de her yderste elektroner i skallen, som man også kan se her, at de vil begynde at bevæge sig. Altså sådan, de vil gå fra den skal, de sidder i, ud til den anden skal, altså de vil lave den her emission, hvor de så bevæger sig ud, udsender så den her foton her. Den her foton, de vil faktisk også gå tilbage igen, elektronerne, men det er irrelevant. For de her fotoner her, hvad de gør, det er, at de bevæger sig med en bestemt bølgelængde, som falder ind under vores, altså os mennesker, vi kan se, vi har et farvespektrum, der ligger mellem 400 til 700 nanometer. Og de her fotoner her, de bevæger sig med forskellige bølgelængder, som så gør, at de bliver opfattet med forskellige farver. Så altså for eksempel hernede, der har vi jo lithium, som er den her lidt rødlig-agtige farve. Så har vi calcium, der er lilla, og så har vi natrium, som er den der gullige. Så har vi kobber, som er blå, og så har vi noget calcium her igen. Men altså grunden til, at vi kan se dem på den måde, de gør, det er fordi, de laver de her emissioner og observationer. Så hvor elektronerne springer fra en skal til en anden, udsender foton, og så kommer tilbage igen, når det så bliver koldere, eller temperaturen stiger, og det kan så ske mange gange. Yes. Og så vil jeg gå videre til den næste. Og her skal jeg så forklare, hvad det giver de her raketter, deres fine funker. Og det kan man da i hvert fald sige, at de gør. Og der har vi magnesium, som man kan se lige der, som er den, som giver den der hvide glimtsagtige, noget blitzagtige ting. Og så har vi den her, som er meget stjernekasteragtig. Og hvad de her, de gør, de laver en redoxreaktion. Og vi ved, at redoxreaktionen er defineret på at være en overførsel af elektroner. Så siden vi ved, at det er en overførsel af elektroner, og de har brug for noget varme for at kunne gøre det her magnesium og det her jern, så ved vi, at den reaktion, de laver, er meget ekstrotern. Og det er så også den ekstroterne reaktion, som vi så kan se her, at det simpelthen fiser så fint op. Og herover har vi så eksempler på, hvad den her redoxreaktion den består af. Det er det her, for eksempel det magnesium, så er det 2 magnesium, som så går sammen med det her oxygen, og så skaber en magnesium monoxid, som man så kan se her. Og så, monoxid, det må det vel være.
Og det er den her redoxreaktion, fordi der er simpelthen overførsel af elektroner. Og her har jeg lige lavet den nede med jern i stedet, hvor vi har de her 2 jern og de her 2 oxid. Så, men ellers så har vi de her, for eksempel 2 jern her, hvor de så, hvor ja, de her jern her, de frigiver simpelthen de her elektroner her. Det gør de 4 gange, fordi der er 2 jern, så er der 4 elektroner til stede. Så, så optager de her, hvad er det? Ja, det er det her oxid. Så de her 4 elektroner her, og bliver så til, det må vel være oxygen, dioxygen, som så bliver til oxid her. Det må vel være sådan der. Og så har vi de her jern 2 ioner heroppe. Og den her jern 2 ion, den har oxideret sig selv, for den har simpelthen frigjort nogle elektroner. Og så har vi ellers reduktionen her, den har, den er ikke optaget. Og det er så forskellen på oxidation og reduktion. Det er, ja Isabella, vent lige, jeg er lige i gang med noget, jeg kommer op. Okay, lækkert. Det var så, hvorfor det er, de funkler, som de gør. Og så har vi ellers 4A og 4B, hvor hvilke af disse produkter er ionforbindelserne. Så vi kan se, hvis vi kigger på det reaktionsskema, så har vi nogle reaktanter herover. Og ellers så har vi så også nogle produkter herover. Og siden vi ved, at før der kan være den her ionforbindelse ting her, så skal vi have et salt, og et salt er defineret på, at man har et metal og et ikke-metal, der sætter sig sammen. Så i princippet så kan man også sige, at det vi kan se her, at det her magnesiummonoxid også er et salt, fordi den laver det her ionforbindelse, altså en fældningsreaktion, også kaldt. Yes. Nu er jeg faktisk usikker om den der magnesiumoxid også laver en fældningsreaktion, men det tror jeg måske. Uanset hvad, så ved vi i hvert fald, at det her, det er nogle fældningsreaktioner, vi har med at gøre her. Fordi at der er skabt det her salt her, som er det her ikke-metal og metal sat sammen. Og så kan vi derfor sige, at det er de her produkter, som er ionforbindelser. Udover det, så spurgte jeg også, hvilke ionforbindelser består af, og siden vi kun har med calciumkarbonat at gøre, og calciumsulfid, så er der kun de ting at vælge imellem, så vi har calcium, og så har vi karbonat, og så har vi sulfid. Og så hernede kan vi ellers se, hvordan det ser ud, når de her salte, de sidder sammen i store mængder, så former de her krystaller her, og her kan vi for eksempel se natriumklorat. Okay, er svovl blevet oxideret eller reduceret under reaktionen? Altså siden vi ved, at den her redoxreaktion her, det er en overførsel af elektroner, så kan vi dermed sige, at det her svovl her, det blev reduceret, fordi vi kan se her, at vi starter med det her, de her calcium og det her sulfid, som så skaber noget calciumsulfid, og så får vi ellers det her calcium, så frigiver 2 elektroner, og så har vi ellers det her svovl, som så optager de her 2 elektroner, som så bliver til sulfid. Smukt. Og så her kan vi da se, hvordan det ser ud, når jern er blevet oxideret. Fordi jern har simpelthen frigivet de her elektroner her, og det er så sådan, jern kommer til at se ud. Forklar, hvordan man påviste karbonat og sulfid ved fældningsreaktionen. Okay, det gjorde vi simpelthen ved, at nu skal jeg lige se her. Vi vidste, at siden vi vidste, at den her fældningsreaktion her, den skal indeholde bundfald. Så derfor kunne vi også antage, at vi skulle lave en fældningsreaktion. Fordi altså, vi skulle se bundfaldet, og en fældningsreaktion, der skal der være bundfald for, det er en fældningsreaktion. Så vi fandt vi tog nogle, for eksempel her, der brugte vi en bariumklorid, som er i vores opløsning, fordi at vi vidste, at når barium og karbonat, de mixede, så ville der ske et bundfald, for det har vi set i side 43 i bogen, så vi vidste, at der var et bundfald. Så vi tjekkede det, og så fandt vi også ellers ud af, at når natrium og klorid, de blander sig, så ved vi, at det er let opløse metal, så der vil ikke komme bundfald der. Så hvad vi gik efter, det var at kun at påvise det her karbonat. Og det var også det, vi gjorde ved at kunne vælge lige præcis de her. Og så fik vi ellers noget hvidt bundfald, og i beskrivelsen så står det, at vi blander det her bariumklorid sammen med det her natriumkarbonat. Og så fik vi ellers hvidt bundfald, og så hernede, der viser de på nanoniveau, hvordan det ser ud, vi har det her karbonat, der sidder sammen. Så har vi det her tilskuerionerne, som de hedder, som natrium og klorid. Og hernede, der har vi ellers det her ion reaktionsskema, og her har vi reaktionsskema med stofformler, hvor jeg så har afstemt det og skrevet tilstandsformer på, og det hele det spiller.
Og det var så den ene, ved den ene af de her opløsninger her, for at bevise, eller for at påvise det her karbonat her, der tog vi bariumklorid, og så den anden tog vi sølvnitrat, og der er det samme eller skældende hele vejen igennem. Og så ellers så gik vi videre til sulfid, når vi følte, vi havde gjort det her godt og ordentligt, så gik vi videre til sulfid. Og der fandt vi ud af, at hvis vi havde det her sølvnitrat, så ville vi ikke få hvidt bundfald med sulfid, men der vil vi få sort. Og her gælder selvfølgelig de samme principper, at vi finder en væske, som indeholder den her letopløselige salt, hvor vi så, hvis vi mixer den sammen, så ved vi, at den ene, altså den her positive ion her, den vil mixe med det her sulfid, og så vil skabe det her tungopløselige salt. Vi kan også se her, vi ved jo, at natrium og nitrat, de kan ikke skabe et tungopløseligt salt, så de er der bare som tilskuerioner. De er så ellers sort. Der fandt vi så et sort bundfald, hvilket var lidt underligt. Og så ellers, ja, samme princip herom med det her bariumklorid igen, hvor der var bundfald og tilskuerioner og ionreaktion, reaktionsskema, og så har vi ellers det her reaktionsskema med stofformler. Og det var så det lige der, og det var grunden til, at vi gjorde det var for at opnå det her. Vi lavede noget krudt, hvor vi brændte af, og så fik vi noget slakken, og så efter vores forsøg, så fandt vi ud af, at der var noget calciumkarbonat i, og der var noget calciumsulfid, og det er så begge to solid, som I kan se her, altså fast form. Og så gjorde jeg det, at jeg tænkte, okay, jeg har lige lavet forsøg, hvor jeg har set, at når det her sølvnitrat, det mixer sig med sulfiden, så får vi et sort bundfald. Og så tænkte jeg også, hvad var det nu, det her sølvnitrat, det gjorde ved det andet, der fik vi hvidt bundfald. Så jeg tænkte, udover at man kan få så meget en viden, så tænkte jeg, okay, fair nok, jamen så hvis jeg mixer de to, så vil jeg nok få en farve, som måske er et eller andet midt imellem her. Så vi tog det her slakken her, opløste det i noget demineraliseret vand, fordi hvad det er, så gør det ikke nogen forskel, og så bliver det meget, meget nemmere at arbejde med. Og så delte vi ellers en plet af det på, og så man kan se her tuben, det er så vores sølvnitrat, som vi så tilført, og her kan man så se, at der er simpelthen to farver. Der er det her hvide her, der ligger over, som så må være det her sølvkarbonat, og så har vi ellers det her sølvsulfid hernede, som så blev sort. Og det var så det. Det var måden, jeg påviste de begge to på, fordi det er tydeligt at se, at de begge to er til stede i den her den her vandting, der er mixet med slakken, altså det er demineraliseret vand plus vores slakken. Så der har jeg nu påvist, at de begge to er til stede.